Hej, jeg hedder Sara. Jeg har lige søgt stillingen som jeres marketingassistent. Og grunden til, at jeg har gjort det, er egentlig, fordi jeg synes, jeg har et vanvittigt fedt projekt kørende, og det vil jeg rigtig gerne være en del af. Men også fordi, at jeg har en profil, jeg tror passer rigtig godt til det, I søger. Jeg kommer jo med en bred markedsføringsbaggrund, og kan egentlig opfylde rigtig mange af de ønsker, I har i jeres jobopslag. Derudover så har jeg erfaring fra ejendomsudviklerbranchen, hvor jeg blandt andet har været med til at konceptudvikle på vores kontorhotel i IKAST. Der var jeg med til at vælge altså få udviklet brandet, vælge logo, vælge farver. Og så var jeg også den, der stod for at lave det materiale, der skulle udgives både fysisk og online. Så jeg fik produceret en hjemmeside og flyers og fik delt dem rundt. Og efterfølgende var jeg også den primære kontaktperson for dem, der havde brug for en rundvisning og et tilbud på, hvad det ville koste for dem. Så derfra, der tror jeg blandt andet, at jeg kan bidrage med en masse erfaring, og også fra mine tidligere markedsføringsstillinger. Så jeg håber rigtig meget, at I vil indkalde mig til en samtale. Jeg glæder mig til at høre fra jer.